Hvilke tre forudsætninger skal opfyldes for at tale om fuldkommen konkurrence? Den første forudsætning handler om afgrænsning af et marked. Den anden forudsætning handler om, at varerne skal være homogene, altså det vil sige, at varerne er ensrettede. Den tredje forudsætning handler om, at antallet af sælgere samt købere skal være forholdsvis stort. Dette marked kaldes også fuldkommen konkurrence. I Danmark har vi monopolistisk konkurrenceevne. Forklar forskellen mellem fuldkommen konkurrence og monopol. Fuldkommen konkurrence er et marked, hvor der er stort antal af sælgere samt købere på et homogent marked, det vil sige, at sælgere kan ikke ændre på prisen på varerne, da det er et homogent marked, og det er ikke muligt at opnå en højere pris end markedsprisen. Monopol er modsætning af fuldkommen konkurrence. Dette er homogent marked, og derfor kan sælgere ændre prisen på varerne, indtil de mener, at den rette pris er opnået. Hvad er et marked? Et marked er et sted, hvor køber og sælger mødes for at udveksle varer samt penge. Altså at handle. Forklar, hvad der forstås ved en udbudskurve. Det, der forstås ved en udbudskurve, er, at den viser varens efterspørgsel. Alt afhængig af varens pris, f.eks. hvis varens pris stiger, så stiger udbuddet af varen. Også. Forklar, hvad der forstås ved efterspørgselskurven. Det er altså, hvis lige pludselig en liter mælk koster 2 kroner, så bliver den meget efterspurgt, og så vil den stige i efterspørgselskurven. Altså det, der forstås ved en efterspørgselskurve, er kunder, der efterspørger efter en vare. For eksempel når prisen på denne vare falder, så er efterspørgselen større, ligesom jeg lavede eksemplet. Altså, hvis mælken bliver billigere, så vil efterspørgselen blive større. Forklar, hvad ligevægtsprisen er. Ligevægtsprisen er, når udbud samt efterspørgsel svarer til hinanden. Det vil sige, når de to kurver skærer hinanden, er der tale om ligevægtspris. Altså det er, når den kommer sådan her, og så den anden kommer sådan her, så vil de mødes. Kom med eksempler på, hvordan efterspørgselen kan parallelt forskydes. Jamen, de kan den, hvis efterspørgselskurven skal parallelt forskydes, vil prisen også stige. Altså substitutionseffekt samt indkomsteffekt, det er det, der skal til. Og så skal man også lige huske, at hvis efterspørgselen stiger eller tilbuddet, så parallelt forskydelsen til højre. Og falder efterspørgsels eller udbudskurven, parallelt forskydelsen til venstre. Definer ligevægtsprisen på det danske marked for familiebiler. Hvad vil der ske med denne, hvis registreringsafgiften bliver halveret? Forklar, hvilken kurve der vil bevæge sig. Det er jo begge kurver faktisk, men nok mest efterspørgselskurven, da registreringsprisen den er en meget stor del af prisen, af bilens pris. Det er den, man betaler mest for. Jeg vil mene, det er nok 180% eller noget, så man betaler ekstra af bilens pris. Et eksempel kan vi tage, hvis man fjerner halvdelen af registreringsafgiften på en Tesla, ja, så vil den nok koste omkring de 400-500.000. Og det vil blive så meget efterspurgt. Og det er den nu. Den er efterspurgt også meget nu, som den koster nu 900.000, men den stiger op til 1,2 millioner. Og det var det, jeg havde.